Husk på, der er rigelig bagpart med. Du kan sagtens få noget mere til siden. Bare en lille smule mere forpart. Og lidt op med næsen på ham. Bare sådan. Ja, sådan ja. Og forlanget den. Nemlig. Godt. Og ikke for meget fat i stangen. Så tag lidt mere i bridongen, så han har noget at suge til. For ellers så forsvinder han lidt nemt. Ja, rigtigt. Og bare forparten over. Mere forpart. Mere runding. Ja, sådan. Rigtigt. Godt. Og vi må ride forparten over. Der er rigelig bagpart. Nemlig. Og der er bare ride lidt tilbage. Du kan godt sådan, nemlig sådan lige kommer lidt op i luften og lidt ordentligt tilbage. Nemlig, rigtigt. Nemlig, sådan ja. Rigtigt, og bedre. Jeg tager også nogle gange de der boldkærne, og den der liste, du skal bare være opdateret. Og lidt det samme her i galoppen. Samle ind. Hvad med at ride? Brug din... Ja, sådan ja. Der. Så kommer han op og bærer sig. Ikke ride for stærkt. Så bliver det sådan... Der løber han for meget på tøjet. Godt. Rigtigt. Og virkelig øv det i bare at være helt let i hånden, så den bare venter for det sæde der, for den er egentlig vældig sådan, ja. Rigtigt. Og nemlig. Rigtigt. Ikke kvikkere, den er rigelig aktiv her. Godt. Nemlig. Godt. Og igen forparten. Ja, rigtigt. Nemlig. Ved med at holde forparten over. Lidt ud med næsen igen. Op og frem med hånden. Ja, sådan ja. Rigtigt. Godt. Hold bare den der samling og balance. Hold den lige. Godt. Godt. Ja, nemlig. Lige præcis. Og det bliver ved med at tænke, at ride den op til hånden. Så den ikke bare får lov at putte sig derinde. Rigtigt. Godt. Og helt rigtigt her, nemlig det med at ride lidt frem og lidt tilbage. Ved med sådan lige at holde den kvik i samlingen, uden den sådan bliver stresset. Det er rigtig fint.
Godt. Super. Ja, det er fint reddet. Og det er nemlig klogt, at man skal ikke ride helt så meget til siden. Det her ridehus er jo et lille ridehus. Det var super fint reddet. Super. Så bliver det sådan, så går der for lang tid, før der sker noget. Godt, nemlig. Godt, der er det rigtigt. Fint. Prøv lige med at holde ham deroppe. Ja. Ja. Super, det var de bedste. Godt. Ja, præcis. Og så kommer han også noget flottere op i skulderen. Super. Godt. Ja, skulle lige sige, nu fik du også lidt mere fat i røven af den, og det er lige så meget et spørgsmål om, at du lige selv også finder ud af, hvor. For jeg ligger nemlig og rider rigtig meget sådan noget lidt frem og tilbage, og sådan fat i røven og lidt væk igen. Og det er lige så meget lige, du lige finder ud af lige at holde ham der. Der er han nemlig helt rigtig. Og den kan ligesom ikke komme for meget op med næsen. Det er super. Godt. Godt, rigtig fint bagben her.